Og det passer jo enormt godt at komme efter det her oplæg, hvor vi netop lige pludselig begyndte at tale om huspriser. Fordi det er præcis det, jeg har tænkt mig at tale om det næste kvarter. Ikke kun, men meget af det. Så mit oplæg hedder at sætte pris på grønne områder. Så det er ikke bare bynatur. Og det er faktisk en af de vigtige pointer ved mit oplæg, det er, at grønne områder er forskellige. Ligesom de kan skabe forskellige former for biodiversitet, så kan de også skabe forskellige former for oplevelser for byens borgere. Og det er vigtigt at være opmærksom på, at de skaber den her forskellige værdioplevelse, når vi prøver at planlægge byens rum. Vi har også allerede været lidt inde på det. Der er konkurrence om byens arealer. Og de to grupper af mennesker, der virkelig driver bylandskaberne, det er planlæggerne, byudviklerne, entreprenørerne og investorerne. Og de har forskellige interesser, men de har også overlappende interesser. Så hvis nu man er byudvikler og entreprenør, så handler det om at maksimere sin profit. Og den måde, man gør det på, det er at imødekomme ens kunder. Og hvis man er planlægger, så handler det om at maksimere velfærden for byens borgere. De to ting, de overlapper faktisk. Problemet er oftest, at de her mennesker ikke taler det samme sprog. Så byudviklere, entreprenører, investorer, de taler økonomi, mens planlæggere, de taler velfærd. Og en af de ting, som jeg har arbejdet med, er blandt andet prøve at oversætte, hvad planlæggerne siger til entreprenørerne, sådan så vi kan skabe et mere fælles sprog omkring, når vi planlægger byen. Herunder de grønne arealer. Og når vi sådan snakker grønne områder fra et perspektiv som borger, så kan vi opdele en masse forskellige elementer, såsom, og jeg valgte at klassificere det som direkte services og så indirekte services. Og de direkte, det er altså selve brugen af arealerne. Der kan man gøre mange forskellige ting. Man kan være sammen, og man kan være individuel. Man kan sidde på en bænk og læse en bog, og man kan spille fodbold med sine venner. Man kan løbe en tur, og så videre, og man kan have sådan en naturoplevelse. Og naturoplevelsen, den er selvfølgelig afhængig af, hvad det er for et grønt område, man er i. Så hvis man for eksempel er i en park, så er ens naturoplevelse måske ikke rigtig eksisterende, men måske har man en æstetisk oplevelse i stedet for. Indirekte service forekommer også. Der er lav koncentration af folk i grønne områder. Det er rart, når man er i en travl by, for eksempel. Det har sådan et mere problematisk element af, at vi alle sammen godt kan lide grønne områder, og vi bosætter os også rigtig tæt op ad de her grønne områder. Og det betyder, at de boliger, der ligger op ad de grønne områder, de er dyre. Så vi sorterer altså også blandt mennesker, så det er oftest folk med større formue og folk med større indkomster, der bor op af de eksisterende grønne områder. Hvilket så også betyder, at de relativt fattige mennesker, der bor i vores samfund, de har en lidt dårligere adgang til grønne områder. Så er der også noget som lys og lavere støj osv. osv. Jeg hopper videre. Da vi oprindeligt for mange år tilbage skulle kaste os ud i at prøve at finde ud af, hvad grønne områder var, det gør jeg faktisk sammen med de økonomiske råd, som havde fået den her idé om, at de ville gerne kigge på, hvad er værdien af grønne områder, og så indgik jeg et samarbejde med dem. Og vi kom frem til, at vi godt vil opdele de grønne områder afhængig af deres funktioner i nogle grupper, som vi kalder parker, natur, grundejerforeninger, sportspladser, søer, kirkegårde, bufferzoner og marker. Og så prøvede jeg for sjov skyld her forleden at få der lige 3, som er den her AI-generator, til at lave nogle billeder af, hvad det kunne være. Så her har vi så nogle forskellige typer af grønne områder, ikke? Og jeg er sikker på, at jeg ikke engang behøver at fortælle jer, hvad det er for et type, fordi når jeg kigger på dem, så kan I godt klassificere dem. Og det kan alle mennesker. Alle mennesker kan godt fortælle dig, om de er i en park, eller om de er i en naturområde. Ikke? Og de kan også godt fortælle dig, om de står på en mark, eller de står i et område, som er dårligt behandlet, hvor der er skrald, og der ligger måske en kummefryser i hjørnet. Ikke? Så ved man godt, det er ikke natur, det er ikke en park, jeg er i. Jeg er sådan et kedeligt ingenmandsland, hvor der ikke rigtig er nogen idé med det her landskab. For lidt tid siden, så blev jeg så taget kontaktet af Green Cities og spurgte om, kan vi ikke gøre det her operationelt? Og det har vi så forsøgt at gøre, altså prøve at beregne værdien af grønne områder. Og vi oprettede en hjemmeside, og vi prøvede at lave et kursusforløb, og så har vi også lavet sådan nogle Excel-beregner, der kunne hjælpe planlægger med at forstå, hvad er værdien af de grønne områder, de håndterer, og de grønne områder, de planlægger. Og på den måde kan man sådan så også sige bagvendt, at entreprenører og byudviklere vil kunne bruge det samme redskab til at få
idé om, hvilken effekt vil det have på vores projekt, hvis vi investerer i noget mere grønt omkring vores byudviklingsprojekt. Så når man snakker huspriser, så har vi alle sammen hørt om skat, og de har haft lidt svært med at estimere de der husprismodeller. Det er overraskende for mig. Vi har altså gjort det sammen. Mig og mine kollegaer har gjort det i 15 år. Så det er ikke så svært, som det gøres til. Ja, men det er overraskende. Og selvfølgelig en bolig er en funktion af mange ting. Ikke? Altså, hvor store de er, hvor mange badeværelser der er der indkøbsmuligheder, daginstitutioner, naboer, infrastruktur. Men det er selvfølgelig også afhængigt af netop adgangen til de grønne områder. Og vi kan isolere hver eneste lille element af de her sådan, karakteristika af en bolig, og finde ud af, hvad er folk villige til at betale for netop lige præcis det. Hvad er du villig til at betale for en ekstra kvadratmeter, for et ekstra værelse, for adgang til daginstitutioner, for adgang til grønne områder. Og her snakker vi grønne områder, så deler vi det selvfølgelig op i alle de der sådan, små parker og natur osv., som vi talte om før. Og vi har frygtelig meget data, ikke? Altså, så pointen er, at hele Danmark er dækket af observationer, så vi ved rigtig meget om alle husene, og vi har et datasæt, der dækker hele landet, som vi kan regne på. En af de ting, vi så ikke rigtig har, det er data på grønne områder er ret dårligt, specielt når vi kommer ind i byerne. Så kommunerne har deres datasæt. Det er oftest fokuseret på det vedligehold, de laver, mens for eksempel, hvis man tager til Københavns Kommune, så er de ikke helt opmærksom på, at der faktisk også er nogle andre parker i deres områder, for eksempel Botanisk Have, som er drevet af Københavns Kommune. Ikke? Så det er sådan et blankt tilfælde. Ikke? Så på den måde så, er kommunens data oftest ufuldstændigt i deres forståelse af, hvad er det for nogle områder, der er tilgængelige. Og det er et problem, og forhåbentlig løser vi det på et tidspunkt, at vi får bedre styr på vores grønne områder i Danmark. Det vil være rigtig dejligt. Altså for eksempel skov og søer, det har vi ret meget styr på. Men når vi snakker sådan mindre arealer, så begynder det altså at være lidt problematisk. Yes. Så vi brugte den her sådan, metode, den her husprismetode, hvor vi så isolerer de her effekter, og så prøver vi at gange op. Og det har vi blandt andet brugt på at lave en caseberegning for Stigsborgsparken, som er den her park, som Aalborg Kommune er påtænkt at lave i forbindelse med et stort byudviklingsprojekt, de har nordfjords, altså nord for Limfjorden i Nørresøby. Og det vi kan se her, det er, at der ligger noget byudvikling her, og så det her røde område, det er den park, de påtænker at lave. Så der er altså nogle store ambitioner her. Det er en stor park. Samtidig så kan vi også se, at der er jo sådan set allerede nogle områder her, som man godt kan klassificere som rekreative, og som også fungerer som parker. Så der er konkurrence, ikke? Så når man laver den her park her, så dem, der bor herinde, jamen, de har jo sådan set allerede adgang til en park, så det er ikke en så stor gevinst for dem, vel? Som for eksempel dem, der vil bo hernede, de vil have meget langt op til den park. Vores modeller viser blandt andet, at der er omkring, vi kan finde en effekt ud til 600 meter fra et hus til nærmeste park. Og det ved jeg godt, at landskabsarkitekter har kigget og fundet, at det er 300 meter, at folk gider at gå. Vi kan altså se, at der er en længere effekt. Det er jo ikke meget mere, men det er noget mere, og det er vigtigt. Det vi kan se, det er, at når vi fjerner bufferarealer, det er måske lidt vigtigt at sige, det er de der arealer, som ikke rigtig har nogen, der er ikke nogen, der har noget ansvar for dem, de ligger sådan lidt hen. Det er måske en gammel industrigrund, og der ligger noget skrald, og folk har, du ved, der foregår mærkelige ting derinde, der er en afbrændt knallert og sådan noget. Det er et drønærgerligt sted at være, ikke? Og det synes folk også, der køber hus. De synes, det er drønærgerligt. De har ikke lyst til at bo tæt på sådan en areal. Det betyder faktisk, at det er negativt at bo tæt på sådan en areal. Og det betyder blandt andet også, at en af grundene til, at mange kommuner bare, når de har et areal, og de måske ikke har ressourcer til at gøre meget med det, men de mindst slår de græsset, så fjerner de bufferarealeffekten, den negative effekt. Ikke? Så går vi fra at være dårligt til i hvert fald noget, der er bedre, altså cirka 0 faktisk. Mens at hvis man så investerer ekstra i det og gør det op til park, så går vi fra noget, der er lavere end 0, til noget, der er højere end 0. Ikke? Og det vi kan se, det er, at når vi fjerner det her bufferareal, så er omkring 2.500 boliger påvirket, både nye og gamle boliger, der kommer i det her område. Ikke? Og det svarer til en samlet værditilføjelse i del af området på 115 millioner kroner. Det svarer til, at vi bare fjerner et rigtig kedeligt areal at bo op af. Ikke? Samtidig etablerer man så en park. Effekten af parken rækker længere ud i landskabet end bufferarealer, og det betyder så, at vi får en værdistigning på omkring 2 millioner. Samlet set så ser vi altså ind i
en samlet gevinst på omkring 315 millioner kroner for sådan et projekt. Sådan et tal er jo sådan lidt, det er ikke 100%, det er ikke raketvidenskab. Der kan godt være lidt variation i de her tal, men det giver os en idé om, hvor er det, vi er henne. Og sådan er det med alle økonomiske analyser. De er altid super præcise. Det bliver oftest brugt som om, at det er meget præcist, det der bliver sagt. Det er det sjældent, vil jeg sige. Oftest er det, at der ligger en masse antagelser i dem, og dem skal man selvfølgelig være opmærksom på og sige, at der er noget usikkerhed, og det vil der også være et tal som det her. Men det giver os stadig et ret stærkt indtryk af, hvor stort det er. Det betyder blandt andet, at mange af de boliger, nye boliger, de får en forøget værditilvækst på omkring 80, 90, 100.000. Ikke? Så meget kan man sælge den ekstra bolig. Og det er jo pengene i lommen på developerne. Det er jo pligt af Aalborg Kommune at hjælpe developerne med at sælge boligerne endnu dyrere. Ikke? Men samtidig skaber man selvfølgelig også værdi for de borgere, der faktisk bosætter sig. Ikke? De betaler jo penge for at få lov til at få adgang til sådan et område. Jeg tænker også, der er nogle andre ting, som jeg lærte i forbindelse med det her sådan, projekt, hvor vi prøvede at lave et redskab. Og det var, at i den interaktion med det redskab, så begynder man at tænke grønt på en anden måde som planlægger. Og det tror jeg har været vigtigt. Man begynder at tænke udbud og efterspørgsel. Det giver ikke så meget værdi, hvis man laver en park tæt på en anden park, for eksempel. Det er mere at finde de områder, hvor der er lidt i forvejen. Også at grønne områder skaber forskellige værdi. Det var enormt provokerende, at jeg sagde, en græsplæne, det får du ikke noget ud af. I bliver nødt til at investere noget mere. Man kan ikke bare lave en grøn græsplæne og sige, det skaber værdi. Det skal du ikke regne med. Der skal mere til. Og det har også været en udfordring. Og så mange af de resultater, som mig og mine kollegaer arbejder med, de støder også lidt på den der 300 meters idé om, at alle borgere skal have adgang til 300 meter. Den har jeg hørt gentage rigtig mange kommunalansatte. Og måske er det lidt forkert. Måske skulle man satse på færre, lidt større områder, som skaber rekreation. Nu har jeg jo kun talt om rekreation. Ikke? Alexander taler om biodiversitet. Der er også noget som sundhed. Der er klimaeffekter, som der er relevant at forholde sig til. Oversvømmelser. Når vi laver cost-benefit-analyser i forhold til klimatilpasning, som jeg arbejder rigtig meget med, så er grønne områder enormt vigtige for at håndtere oversvømmelser. Så der er mange ting, der kan spille ind, når vi taler om værdi. Og nu har jeg kun talt om rekreation. Det er helt sikkert også den effekt, der er den største. Hands down. Det er den, der slår alle andre effekter. Også biodiversitet inde i byerne. Det er ikke det samme, som jeg ikke siger, at biodiversitet er vigtigt. Jeg siger bare, at rekreation er det, der driver. Det er derfor, vi har grønne områder i byerne. Hvis folk ikke havde en rekreativ oplevelse af grønne områder, så kunne det bedre betale sig netop at investere i biodiversitet i Jylland. Ikke? Men grunden til, at vi har dem, det er den positive effekt, vi alle oplever. Yes, så bare for at opsummere. Der er den her forhandling mellem forskellige grupper, mellem planlæggere, entreprenører, byudviklere. Og alt for ofte så ser vi det her med, at grønne områder underprioriteres i den sammenhæng. Og det jeg forhåbentlig har demonstreret, det er, at vi kan begynde at skabe arbejde med nogle resultater, der er forskningsbaserede, som kan hjælpe med at oversætte rekreationen til developeren og omvendt. Og at der er det her redskab, og det kan man gå i gang med. Det fortæller ikke hele historien, det fortæller noget af historien. Og der er klar rum for mere udvikling, helt bestemt. Altså, nu er jeg jo forsker, så det vil jeg jo altid sige. Så, ja. Og det tror jeg, det var min sidste slide. Ja. Tak skal du have. Så fik vi jo også sat noget økonomi på. Ja. Det gjorde vi, ja. Og altså, det er simpelthen sådan, at kvaliteten af et uudnyttet restareal, det kan nærmest få værdierne omkring til at falde. Ja. Men hvis man arbejder lidt med noget kvalitet, så kan man rent faktisk få det samme areal til at stige i værdi til gavn for en større række, en større, hvad skal man sige? Ja, præcis. Det rækker og det er til gavn for de borgere, der bor i det område. Ja. Og jeg tænker, en af de vigtige ting, som jeg måske ikke fik sagt meget præcist i mit oplæg her, det er, huspriser reflekterer den måde, vi prioriterer vores penge på. Ja.
Og det er vigtigt. Så det handler ikke så meget om, at vi skal skabe højere huspriser. Altså, hvem har lyst til det? Det kan være, at der er nogle boliger, der synes, det er dejligt, men grundlæggende er det ikke det, vi er ude i her. Det vi er ude i, det er at prøve at skabe noget, der giver gevinst til byens borgere. Ikke? Så det er vigtigt, at vi tænker på de her tal som en måde, folk prioriterer, og ikke så meget en eller anden prisstigning. Og vi slipper altså ikke udenom, at når vi gør byen generelt bedre, når vi laver bedre infrastruktur, så skaber vi værdistigning af byen. Altså, og sådan er det desværre også. Ikke? Ja. Så der er nogle politiske prioriteringer, om vi godt vil have lave boligpriser, men det kan vi altså ikke gøre ved byplanlægning. Det er der altså nogle andre økonomiske redskaber, der skal til, såsom at hæve renten for eksempel. Ikke? Så der er mange mekanismer der. Ja. Og der er jo nogle kommuner, der har været med i det her udviklingsprojekt. Og jeg ved ikke, er der måske nogle af kommunerne, som er med her i dag, som måske lige har et kommentar, et spørgsmål, et kort? Og er der ellers et enkelt spørgsmål, vi kan tage, og der er en mikrofon. Se. Så, og vi har en heroppe i anden runde, så i første runde tager vi dig dernede. Kort med navn, titel og spørgsmål. Jeg kommer ikke fra noget kommune, bare lige for at sige det. Du er velkommen. Dejligt. Jeg kommer fra Omstilling Nu, hedder Benjamin E. Jeg tænker bare, hvor stort skal et nyt grønt område være, før det tæller, han har sagt. Før det skaber noget værdiansættelse, han har sagt. Ja, og det er et rigtig godt spørgsmål. For det der med at lave alt for små grønne områder, det er også problematisk, så vi kan ikke finde en effekt af de meget små arealer. Så vi skal op i sådan en halv hektar, så begynder det at ligne noget. Ikke? En halv hektar? Ja, og det er jo egentlig ret lille faktisk, hvis vi skal være ærlige. Så har vi et spørgsmål her, med et kort med navn og hvor du kommer fra, eller titel, og så... Jamen, jeg hedder Mike Liebert, jeg er fra SLA. Tak for et fantastisk oplæg. Jeg kunne godt høre på dig resten af dagen. Det skal vi så ikke, men det må vi finde en anden anledning til. Jeg er ved at brænde op af nysgerrighed efter din definition af parker og natur. Fordi du lyder, det repræsenterer af billeder fra AI. Og så det ledende spørgsmål er så, hvad vil der ske med værdistigningen i byerne, hvis parkerne gik fra at have parkkarakter til at have mere naturkarakter, og vi dermed kunne forbinde til noget af det, vi hørte tidligere? Så der var faktisk 2 spørgsmål. Ja. Vi prøver at se korte svar. Altså definitionen på de grupper, vi har lavet, det har simpelthen været en modellering af folks intuition af, hvor de er. Så det handler altid udgangspunkt i, hvordan folk vil opfatte det areal, de står i. Og der er nogle grænseflader. Nogle gange så har man jo parker, der løber ud i noget natur, for eksempel. Ikke? Og hvad er det så? Så der er helt klart sådan nogle problematikker med at prøve at dele ting ind i grupper. Men samtidig så kan vi altså også bare se, at der er stor priseffekt på forskellen mellem park og natur, for eksempel. Så park er dobbelt så meget værd at bo tæt på som et naturområde. Okay. Og der er jo flere elementer i det. Ikke? En park areal kan man udnytte på en helt anden måde, og der er helt andre funktioner i det. Ikke? Der er en græsplæne, man kan løbe rundt på. Et naturområde, så er man, altså der er jo nogle af os, der er naturentusiaster, der godt kan finde ud af at bevæge os uden for grusstierne, men altså mange af jer føler sig bundet til, at vi går langs de her stier. Ikke? Så selvom at natur er stort, så er vi stadig begrænset i vores udnyttelse af de arealer. Ikke? Og der er parker bare anderledes ved, at det skaber rum og plads til mange forskellige aktiviteter. Men så det handler om perspektiv af folks opfattelse. Først og fremmest. Nu ved jeg godt, hvem der skal snakke sammen i kaffepausen. Det kan jeg godt regne ud. Så vi når nemlig ikke flere spørgsmål, for vi skal nemlig videre. Men tusind tak skal du have, så du skal da have en hånd.